Så har vi lagt med lys i dag. Jeg tænker, det er jo det for i dag. Jeg gider ikke mere. Jeg satte 4 lamper op. Og satte den der op over i hjørnet igen. For der synes jeg faktisk, den passer utrolig godt ind. Sat noget om bagpå her. Ført ledninger rundt her. Så vi får noget strøm herover til. Til den derinde, for eksempel til bordet. Ikke? Til PC og skærme. Højtalerkabler. Og så er det grønne lys, det ligger der stadigvæk. Og så har jeg forsat den der, og den der. Og så den der overop. Og grunden til, at I sidder sådan der, jeg håber, det får spredt lyset, lidt bedre, fordi de sidder lidt underligt. Men jeg håber, det giver et bedre lys i en eller anden forstand. Det må tiden jo vise. Om de skal være enkelt eller flere eller noget. Og så giver de et jævnt lys. Det håber jeg så også på, at det var et jævnt lys, de gav. Men jeg vil slukke streamen. Yep. Eller, jeg vil slukke laptime. Time lapping. Skud. Sådan der. Så prøver jeg at kigge på det igen i morgen. Så må jeg til at lege med noget strøm og noget. Og nogle knapper. Så jeg kan flik.